Velkommen tilbage til spænderihallerne i Vejle og til Retro Game Days, også til publikum i salen. Og beklager, at der lige var et minuts forsinkelse, men jeg kom lige til at snakke med den næste oplægsholder om spillet og om tiden dengang, så vi blev lige sådan en smule nostalgiske. Men nu overlader jeg scenen til Kim Bach Petersen og en snak om en stor, synes jeg, dansk ting fra dengang, nemlig KGB Agent. Værsgo. Ja, tak. Og hej. Og tak fordi, at jeg er blevet opdaget her 36 år senere. Det er sådan lidt spøjst, fordi jeg dengang aldrig snakkede med en eneste journalist eller noget, så det var sådan ligesom bare tys eller noget. Og så kan man så blive opdaget nu på Retro her. Men jeg var sammen med en gruppe andre med til at lave et spil, KGB Agent, og det gjorde vi ude i Hedensted, så det er også et lille lokalt forhævende her. Ja, og det var jo på Commodore 64, som man måske også kender som brødkassen, som dengang den kom i 82, jo var en stor og fantastisk maskine med hele 1 megahertz processor, og jo 64 kilobyte RAM, så en helt anden målestok, end vi har i dag, og også en skærm på 320x200 punkter. Det må også måske være noget, man ville pive lidt over at skulle programmere til i dag. Og så havde den synthesizer, som også jo var berømt og berygtet, eller i hvert fald for den tid, enestående. Min kontakt med maskinen kom i virkeligheden via min søsters kæreste, som havde købt en, og han skulle så ind til militæret, og det betød så, at jeg kunne låne den. Og det betød jo så, pludselig jeg sad der på drengeværelset med det velkendte prompt, men også en kæmpe udfordring, at nu havde jeg fået noget spændende hjem på, ja, drengeværelset med en, ja, 12-tommer sort-hvid fjernsyn koblet til, men den kunne ingenting. Så jeg havde maskinen, og jeg havde en manual, og ingen spil, ingen internet, ikke noget som helst. Så der var jo ligesom kun én ting at gøre, RTFML, så det hedder nu om dagen. Læs manualen. Så det måtte jeg jo i gang med, men jo også et højt bjerg at bestige, eller virkelig sådan en frustrationstærskel. Det her, det er spændende, men hvordan kommer man i gang? Men i gang kom jeg. Så jeg tænker, i virkeligheden, jeg ved ikke, 3-4 uger, jamen så havde jeg været manuelt igennem, kunne alt det, som Basic nok kunne, i hvert fald lige på overfladen, og så stod der et par hints der i manualen om, at der var en anden bog, nemlig Programmer's Reference Guide, man kunne skaffe sig, og i den stod der noget om maskinkode, som jo så lidt var, ja, noget mystisk derude, men som gjorde, at man så også ville kunne få endnu mere greb om, hvad er sådan en computer, hvad kan man få den til, hvor mange detaljer kan man gå i. Så det blev så næste projekt, jeg kastede mig over og læste mig ind i alt det, og også, hvad hedder det, suppleret af Saxbog her, som måske mere udfyldte, altså hvor Programmer's Reference Guide meget handlede om maskinen, og hvad man kunne gøre med den, og så Sax mere om, hvordan programmerer man i det hele taget. Så det var ligesom mine veje ind i det her. Men jo, i hvert fald rigtig godt og nørdet, men som jo hurtigt blev til, at kode som det her blev hverdag, og både prøvede at finde lidt med de her dot matrix printer, og vi havde dengang meget karakteristiske udskrifter, og så ellers ternede klædehæfter fik jeg også brugt rigtig mange af. Jeg havde ikke selv en printer, eller nu lånte jeg en computer først, så jeg tror efter et par måneder, jeg fik overtalt mine forældre til, at de skulle købe en til mig, men det jo heller ikke bare var teknologi, alle havde, eller lige havde råd til, og sådan noget, så man måtte klare sig, som man nu kunne, og nogle gange altså så skrive hele serier af. Men det her, det går jeg nok mest og nykker med selv, og så er jeg på et tidspunkt til fest, og i nabohuset er der sådan en anden fest, og der er nogle af mine venner, der siger, åh, du skal lige med ind ved siden af, der sidder en anden Kim, som også leger med Commodore 64. Så det blev jo så mødet med ham, og han havde lidt flere kontakter. Dels jo kendte Lars og Henrik, som lavede grafik til spillet her, men også havde kontakter ud i demomiljøet, og på den måde pludselig gav et
helt ny type modspil i forhold til at udfordre på, hvad kan man egentlig lave med den her maskine, eller hvad laver alle de andre? Så lidt noget ud over at bare lave ting, man finder på selv, eller ting, man prøver at afkode fra andre spil, sådan med reverse engineering, fordi jeg tænkte, det jo også var en vigtig del af læreprocessen dengang, at simpelthen, at man kunne stoppe spillene, afbryde dem, og så gå ind og se, hvordan er de programmeret, hvordan har de lavet forskellige ting, hvordan løser de udfordringer, der kan være med at få ting til at bevæge sig. Men vi får altså samlet en gruppe der, og går i gang med at kode KGB-agent, og jeg tænker jo allerede, man kan se måske grafikken også er godt pixeleret, som vi vil kalde det i dag, men det er jo så igen, fordi vi har haft 320 gange 200 punkter at arbejde med. Vi skal måske nu have med også, at det firma, der så udgav spillet, kaldte sig Pirate Software, og det tænker jeg også, er måske en lidt spøjs selvreference ud i den her tid, ikke også, at måden Commodore 64 var bygget på, betød, at alt kunne crackes, og alt blev på den måde også blev piratkopieret i stor stil, så man jo ikke behøvede at ned og finde en blå avis, og så kunne man købe disketter og bånd med spillere lige betumme. Så det er altså ligesom et vilkår, og hvor der så firmaet ligesom samlede den op og sagde, nå, så kan vi lige så godt kalde det, eller spille på det også. Og det er jo, altså for svidt kan man sige, det er jo måske en del af hele det Wild West, der også har været dengang, ikke også, at jeg tror Commodore 64, da det gik højst sad på en tredjedel af markedet, og på den måde simpelthen det at lave spil, kunne der godt være forretning i, men i og med alt blev hacket, så var det måske også en mere tvivlsom forretning end som så, men omvendt betød det jo så, at fordi det er jo nemt at få spil, så var der mange, der ville have maskinen og sådan noget, så der på den måde hele tiden har været nogle dynamikker, som også var med til at drive udviklingen, og som ligesom bare var en del af det her, at alle låner fra alle, alle bruger alles, og som måske også senere har kunne genfindes i hele open source miljøet, altså at når alle bliver rigere af, at alle deler, og så er der så lige det der copyright spørgsmål, men nu sker omkring. Jeg har ikke lige kunne få en simulator op at køre, men jeg har fundet lidt screenshots fra spillet af, og hvor man jo kan sige, noget gav sig selv med det tegnsæt skrifttyper, der var indbygget, og andet kunne man så tegne ind oveni og lave effekter på. Men ellers så var det jo et helt enkelt spil med sådan en horizontal scroll eller vandret scroll, hvor man går igennem en bane, og i den bane så skulle møde nogle fjender, man kunne skyde, nedkæmpe undervejs, og det jo så skifter lidt fra bane til bane, hvordan det ser ud, og hvad det er for udfordringer, man har. Måske jeg ser med som detalje her, at i virkeligheden så står den nederste linje her med at score sådan noget uden for skærmen, og det var så nogle af de der trick, man kunne begynde at arbejde med, når man lærte maskinen godt at kende, at man ved at så at sige bryde ind i dens måde selv at tegne skærmen på, kunne tegne noget andet på skærmen, men det måske var tiltænkt. Så der var som udgangspunkt, at man kunne have 8 figurer, der bevægede sig rundt, men hvis man brugte de her afbrydelser eller timinger behændigt, så kunne man så pludselig have 112, der bevægede sig rundt. Så det på den måde gav nogle andre muligheder i spillet. Vi brugte det nu ikke så meget her, fordi det netop også alt tager tid, og med 1 megahertz, så er man også nødt til at være rimelig økonomisk med, hvad gør vi og hvad gør vi ikke. Det er den sådan sidste del af hver bane, var en kode, man skulle gætte, og tænker jeg egentlig lavede på en ret enkel idé, at computeren genererer tilfældigt tal, som man så jo virkelig skal gætte, og så findes der jo gode og dårlige strategier til det. Enten kan være, hvad hedder sådan noget, tankelæser, eller man kan bare så at sige gætte på, så der er 10 cifre, nej hvad hedder det, 4 cifre, og så kan man bare gætte på 5.000, og så får man at vide, om det er over eller under, og så kan man jo gætte på det halve over igen, 7.500. Nå, det var det så under det. Så på den måde ret enkel idé, men jo alligevel lidt med bryde koder, lege agent på den måde. Vi gik jo så også i gang med at jagte nogen, der kunne udgive det. Og
det jo også var et Wild West. Jeg tænker, det oplagte valg på det her tidspunkt ville have været et dansk firma, der hed Keleline, som jeg også kan se, vi har haft kommunikation med, men som så også lige her omkring går konkurs og måske ikke helt får behandlet andre kurateams så godt. Så vi vælger at gå en anden vej, sende demoer til England, til forskellige firmaer der. Og der er så også til sidst et, der byder på. Men det er i hvert fald lige krævet lidt at få sådan en kontrakt i hus. Så der er jo så lige 10 siders juridisk læsning, og jeg tror, jeg ved ikke, 30 steder, de ville have, man skulle skrive under. Så på den måde er ret sikker på, har jeg nu forstået, hvad I gør, agtigt. Men selv England, tænker jeg, og med et stort softwarefirma her, WinPrime, i baghånden, så rendte vi også i problemer med, jamen, nu havde vi en kontrakt, vi havde fået udgivet spil, men vi fik ingen penge. Så der måtte vi jo så også til at presse på, i forhold til send os vores penge, ellers må vi jo til at gå til medierne og fortælle, hvordan I behandler jeres mennesker. Så, men jeg tænker, at en rykker her, jamen, så kom der så også 5 checks, vi kunne fordele. Og det var ikke store beløb, vi snakker om, at det var 1250 pund på det her tidspunkt, måske ville svare til 25-30.000 i dag. Men det betød da i hvert fald, at jeg kunne gå ud og købe mig en racercykel, og så kunne jeg komme afsted på gymnasiet på den. Jeg har faktisk aldrig selv set det udgivende spil, så det var så også det, man måske kunne have håbet eller forventet af spilfirmaet, der lige sendte en kopi, men nej. Så det tætteste på, jeg har været, det er fotos, jeg har fundet på internettet. Og det tænker jeg da også er meget sjovt at se, om det er blevet til et stykke materiel virkelighed derude, og men det kun lever virtuelt i mit hoved. Også se det enkelt lille omtale af det. Og nu her, da jeg lige var ved at brushe op på det til oplægget her, kunne jeg også se, men der er også kopier online, som man kan spille på emulator og andet. Så det er selvfølgelig også blevet cracket og en del af den offentlige ejendom, om man så må sige. Og der kan jeg så også se, når der hører også lidt anmeldelser med, og det er blevet anmeldt til cirka halvdelen af det, man kan få på de sites, jeg har noget at se, og tænke, om det er nok også meget fair, fordi det bare var et simpelt skydespil i en eller anden forstand. Omtalen her, jeg så den i sin tid, fik mig også lidt på sporet af, hov, der skete et eller andet, fordi da vi sendte vores demoer til England, så havde vi jo selvfølgelig en lille historie med om, hvad handler det her spil om. Og det havde vi jo så en forestilling om, var at en KGB-agent skulle til USA for at stjæle hemmeligheder. Men hvor vi så kunne se på kassetten der, at der er det altså blevet et internt russisk forhavende, at KGB sender nogen efter en forretningsmand i Rusland i stedet for. Så det er sådan lige. Men det jo nok er de samme stød, der kan komme, ikke også, at det overhovedet at tage KGB's parti tilbage i 87 har været en provokation, måske særligt eller lidt mere for englænder end for danskere. Og jeg tænker nu også i dag i bagklogskabens klare lys, at det var nok fint nok, ikke også, at det blev vendt rundt på den måde. Hvad skal vi måske mere med om spillet? Nu kan jeg lige høre her i pausen, om der er faktisk nogen, der har spillet det, eller der er annonceret, at jeg skulle snakke til Retro Game Days her, også har kunne høre flere venner og en fætter og sådan noget melde ind. Hov, det har vi også spillet. På den måde har haft et liv derude, men det tænker jeg, det er virkelig ikke selv rigtig mærket til, at det på den måde blev en afsluttet epoke. Jeg gik i gang med at kode et spil mere, som jeg altså aldrig fik gjort færdigt, og det tænker jeg nok også falder tilbage på. Men hvad var det dengang, ikke også, at det har været meget Wild West, og at man skulle kæmpe så meget for at komme i mål med kontrakter og den slags, ikke også, er det her umagen værd, og
at det også er krævende. Eller tænker, de første 80% af spillet, det er nemt at lave, så det sidste 20, der skal man virkelig lægge sig i selen. Jeg tror også, hvad siger, måden vi måske mødtes på, eller sådan noget, at det også meget var et arbejdsfællesskab, så hvad siger, jeg også kan høre lidt i retromiljøet, men nogen de jo simpelthen flyttede sammen i lejligheder og sådan noget, på den måde havde det som 24-7 liv, og det, tænker, det havde vi ikke, at den anden Kim havde sin handelsskole og klart karrierespor, han gerne ville forfølge. Jeg var fuldtidsspejder 4 dage om ugen, oven i at skulle kode spil og sådan noget. Så på den måde tænkte jeg, at vi havde hver vores sociale liv udenom, og det er altså bare spillet, vi mødtes om. Ja, lidt til sidst måske om selve computeren, at man kan sige, at det jo hvor for sin tid var en ny og avanceret maskine, men set med nutidens målestok jo er et bitte skravl. Men det fede ved det var jo, at man faktisk kunne lære alt med den her maskine at kende, så man kunne kende den fuldstændig ind og ud som sin egen bukselomme. Og når man kodede maskinkode i hvert fald også kunne begynde at trikke på, spille på, hvordan de enkelte komponenter faktisk arbejdede sammen, og hele den timing og logik, der lå i det, så man på den måde også fik en meget klar fornemmelse af, hvordan er det hardware og software egentlig arbejder sammen. Og jeg tænker i dag med nutidens målestok, vil jeg sige, at det arbejdede så meget og så godt sammen, at det er farligt. Fordi den var så nem at hacke, eller nem at bryde ind i, eller nem at få til at gøre andre ting, end den nok skulle. Men det er jo så også det sjove. Og der er så også nogle muligheder for at bygge, hvad hedder det, interfaces på, så man kunne sætte den til at styre forskellige små udstyr, robotter, hvad man nu kunne få fedtet sig sammen til at lave. Og man kan sige, ja, som hvad er det, en maskine, man køber, men netop med Programmers Reference Guide, der var også måske især et tysk blad, der hed 64'er, men hvor man kan sige, alt så at sige blev lagt åbent, og rigtig mange bød ind med, hvordan kunne man udforske den her maskine. Ikke? Så det kan man sige, det er jo nok ikke så almindeligt at se i dag, at man da bare udgiver arbejdstegningerne til, hvordan er den her computer bygget. Så det er måske noget af det, man kan savne, eller skal kigge over mod nogle af de her mikrobit, Raspberry, hvad det nu kan være, maskiner i dag, men som jeg alligevel tænker er noget mere kompleks, eller et endnu stejlere bjerg at bestige. Og men der så også findes god hjælp derude. Ja, det var vist det, jeg havde valgt at sige. Tak for det, og tak for spillet. Jeg kan sagtens huske at have spillet det, og det gjorde også et stort indtryk. Den næste talk, det er, når klokken den er halv, så der håber jeg, vi ses her tilbage, eller på streamen, hvis I er med derudefra.